Hallo I alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Mikøft, og ja, I kan nok se på en penge, at jeg har skaffet lidt penge. Eller, ja, jeg har ikke skaffet nogen sådan sidst. Jeg har mere bare farmet lidt ting her, som I kan se. Og det her, det burde være nok til rank up efter, hvad jeg lige har regnet på, eller hvad man lige skal sige. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går ned og sælger det. Så lad os se, om vi kan ranke efter det. Ja. Der er mange, der kan lide min recap-episode, men der er også nogle stykker, der ikke kan, men jeg vil stadig godt lave dem. Altså, det jeg vil gerne have en prison-serie også, egentlig. Kan rank up? Please. Ej. Mange vil tog... Nej, jeg vil tog lige opdateret. Det er så meget fedt. Vi kan bare lige sætte siege. Bare lige. Hvis han der kommer, inden det der bliver klæder, ikke? Så får han bare lille seeds. Ja. Yeah. Er der andet, jeg skal, inden jeg rank up? Vi kunne jo lige skrive et lille skilt til den næste, der kommer til. Skal vi det? Lad os gøre det. Har vi nogle skilte? Vi har det tre der, og... Jo, vi har fem skilte der. Og der er min væk her. Hej. Det til den nye. Det var anden. Jo, der boede. Her. Det stæver jeg til. Men fuck, når man stæver til boede. Boede. Ja, jeg tror det sådan der. Her. Nød tingene. I. Sætten. And. Okay. Og så skal vi skrive så op til ham. XD. Nå, ja. Så tænker jeg bare lige, vi cutter til ringer. Så ses vi bare lige hen i spawn. Good. Så står vi i spawn. Så er det bare lige for med ringer. Kun for donators. Hvordan ringer bare man? Hvor fanden er det skilt den? Ah. Vel. Slash rank. Er vi ikke klar? GG. Så er vi i B. Ja. Der kan vi sige, der... Jeg tror faktisk, det er de samme ting derpå. Betonen. Og her, så kan I se, der er kommet... Oj, der er donater. Så skal vi lige gøre det selv. I kan se, der er kommet sådan lidt, hvad hedder det, detaljer. I forhold til, hvad der var på det gamle sted. Men vi kan lige tage shuriken frem. Så vi lige kan... Bare lige tjene nogle hurtige penge på det. Så lad os bare lige tage den. Så vi vil tage den. Ja. Jeg tænker bare lige, vi går op og sælger det. Nej, jeg står lige her i spawn. Jeg tror faktisk, det er noget, vi skal sælge i BM efter. Det er jo ulovligt. Så tænker jeg ikke, man kan sælge det i shoppen. Ja. Men lad os lige gå ind og tjekke donater selv ned. Der er nogle ledige. Ser umiddelbart ikke sådan noget. Flere donater til dig. Ja, jeg tænker lige, er der en etage mere? To etage mere. Der er en her. Ser bare ikke så god ud. Der er ikke det sikkert ud til at sige til den. Okay, jeg kunne godt tænke mig, en der var nogen sige til. Det ser ikke rigtig ud til dig. Ja. Så det er et lille problem, kan man sige. Og jeg ved ikke, hvor glad jeg er for, hvis jeg skulle gå op et stige, hver gang jeg skulle op til mig selv. Hvor store er de? Ja, okay, de er lidt... Der er lidt plads i hvert fald. Ja. Jeg tænker, vi prøver at gå ind igennem en portal. Og der er hende, der er online. Eller ham hende. Lad os lige...
finde en celle i hvert fald. Jeg tror ikke, jeg har adgang til min kære her. Der er en celle nederst her. Jeg tænker, at vi går for... Dej, der har Emil så der. Ser du så, eller Mikkel så der. Den der vundet, det er gode. Jeg tænker bare lige, vi kutter til, at vi lige finder. Jeg tænkte egentlig også bare, for jeg tror ikke, jeg har råd til en celle, så lad os så lige tage vores kit mester. Og vores kit kriminel. Skal vi lige få nogle penge af poletterne. Ja. Så lad os bare lige få fyret dem. Yes. Så du bliver med 30.000. Udmærket. Det er lige 100% chance. Du kan også vinde 3 af en sort. Ja. Hvad er det? Jeg tænker også, at jeg kunne måske kunne prøve sådan, hvis de har en T, så kunne jeg måske prøve at gå derind og sådan... se, om man kunne få YouTube, ikke? Jeg vil sige tusind tak for... de 515 subscribers, vi har på lige nu. Det går sindssygt hurtigt her for tiden. Bare i dag, den dag, hvor jeg opsætter den her video, som er den 18. i 11. Der har jeg fået, så vi fik 10 subs på sådan 5 timer. Det lyder lidt, ikke? Men det er sindssygt meget, når man tænker på, at man får jo ikke bare lige flere hundrede subscribers om dagen. Så det betyder sindssygt meget for mig. Men nu tænker jeg i hvert fald, at vi lige kan sælge den der, og... Arena. Og så skal vi lige finde en celle. Godt. Jeg tænker, vi køber en celle herinde et sted. Men, ja. Det var i hvert fald ikke det. Jeg tænker, i sidste ende køber jeg nok den her. Der er, ja, den er så godt lidt noget. Kan lave lidt om på det. Men... lad os lige hurtigt få skaffet en skål. And then not. Jeg tror bare ikke... jeg skulle ikke nogen af træder, så... ja, det bliver lidt svært. Købte jeg... ej, skal vi gøre med den der? Ja. Jeg prøver bare til at få min alt af jord. Så tilbage, og vi har lige fået min lidt jord her, som I kan se. Der var lige 2 celler, der var lidt jord i. Så ja. Nu køber vi... lad os bare lige købe lidt dag til den. Jeg tænker... gør lige, at vi også lige får reddet den her celle ned. Så designer vi den. Godt, så fik vi lige... reddet den her hytte af, og jeg tænker bare, vi laver en farm. Og det er pisseirriterende, jeg sidder og laver det her, og så får jeg hele mand. Det er da godt nok irriterende. Nå, men... I må lige undskylde det på rekorden, men... ja. Det må være sådan et lidt hjem. Ja, altså... jeg tænker, at jeg sætter vand og lige får skaffet noget. Det er lidt dumt, at jeg blokker den der af, når jeg tænker over det. Da vi kunne have brugt den. Det er så, hvad det er. Ja. Vi skal egentlig bare bruge en vandspand i det hele egentlig. Og skal du huske at sætte jordet de rigtige lag. Så ja, jeg har stadig en slag jord. Håber det er nok. Jeg tror, vi kommer til at mangle en lille smule. Kan man lave 3 lag egentlig? Nej, det kan man faktisk ikke helt. Altså, hvad det her, vi laver? Jeg kan lige til at finde ud af noget. Okay, så er vi her. Jeg tænker egentlig, vi laver en form for chest room hernede. Jeg bare lige lave. Jeg tænker sådan, der chest er til at starte med.
Og så kan vi bruge pladser til noget andet. Det kan vi altså ud af i fremtiden, som man kan sige sådan. Og så er det egentlig bare sætte dirt. Vi kan også lige huske at få lavet et par workbenches. Dem kan vi få sat der. Kan vi sætte den enkelt? Oh, der kan vi sætte den enkelt. De er irriterende, det hække. Det må lige undskyld. Ja. Skal vi lige huske at få lavet for pressure plates? Og ja. Pressure platesen skal jeg bruge til, I kan se. Ja, der kommer til at komme vand ned herfra. Så ja, så vandet ikke flyder over det hele, så har den der op. Ja. Jeg tror egentlig bare, det var det for den her video, andet end jeg spurgte lige, om jeg kunne få noget vand af, og det ser personen ja til. Og sådan lidt seed, så lad os egentlig bare lige få det. Ui. Ui, en sack seeds, to sack seeds. Og brød. Ui. Ui. Tusind tak til. Er det så sygt der? Hvad er det så? Åh, tak, mand. Shit. Jeg skulle gå til skulden. Ej, det der hikke, det giver mig stress. Undskyld, men ja. Så kan vi jo lige få lavet vores farm. Jeg tænker lige få sat jord op. Så laver vi lige en ho, og så er vi tilbage. Godt, så fik vi sat jord, som I kan se her. Og så sætter vi bare lige vandspanden ned. Og så fik jeg også lavet et par hoes. Så lad os sætte bare lige hoved vores farm. Yeah. Og I må gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, vi kan have en serie inden for en faction show. Fordi jeg begyndte at spille lidt inden for en faction show, hvor det hedder Psycho PP. Hvor jeg har det bedste rank derinde, så det giver mig også bare lidt fordel til at lave noget federe derinde. Så skriv gerne, hvis I vil have noget derindfra, så skal jeg nok lave noget af det. Jeg tror faktisk, jeg har tænkt mig at lave det, men hvis I gerne vil have det, så skriv det gerne. Og I må lige undskylde, at jeg hækker lidt. Det kan jeg ikke rigtig godt for. Desværre. Okay, det er sådan, at vi skal have noget lys af den her. Er tre torches må nok? Det håber jeg lidt. Og ja, det er kun til at også have opsat den her episode så sent på dagen, I kan se. Eller, efter det er så ikke så mange inden. Klokken, den er 5:00. Ja, 5:00. Det er kun til det, det er fordi, jeg gerne vil kunne have jeg vil gerne have muligheden for lige at få blandt andet solgt de her ting, og der var lige en hacker nede i C, der havde sat lige ved siden af mig. Så det var ret irriterende. Så nu kommer jeg væk fra ham. Ja. Der var ikke rigtig nogen straf, der bad gad banner. Men jeg tænker, det var det for den her episode. Jeg vil sige mange gange tak for, at I har set med den her episode. Skriv gerne, hvis I vil have den her sag for PsychoPB. Husk at smide like, subscribe gerne, smide en kommentar, dislike. Hvis I kunne lide videoen, så skriv gerne hvorfor. Og så ser vi bare i næste video. Hej hej.